mit navn det er Læbe Leila. Og det er fedt at være læbe. Synes jeg. Patter. Og som I kan se, så er der en tom plads her ved siden af mig. Og den skal fyldes ud. Af en bøsse. Og vi har ikke noget. Det har vi ikke. Vi er venner. Jeg er Læbe, den er bøsse. Han er bøsse. Hun er bøsse. De er bøsser. Alle sammen er bøsser. Og den hedder Biver. Bøssebiver kalder vi ham. Ja. Kom, Bøssebiver. Kom og vær med. Jeg synes, det er lidt svært at komme ind, når der ikke er nogen, der klapper ham. Der kom Bøssebiver. Goddag, Bøssebiver. Goddag, Læbe Leila. Kan du lide at være med i sådan et program sådan for på direkte Television. Okay. Og Jeg gør det kun for at være kendt. okay. Kender du tilfældigvis en, der hedder Ida Amalie? Det gør jeg. Okay. Sød pige. Sød pige, det siger jeg. Men du tæller ikke på hende. Jamen nu siger jeg, at hendes dildo-shows er ok i top. Men du er jo bøsse. Ja, men jeg vil sige, at Ida Amalie, hun går nok over mine grænser. Hun er ikke til at modstå. Det må jeg sige. Ja, puha. Ja. Det kommer også bag på mig, men altså... Fræk sag, siger jeg bare. Jeg kunne godt. Du kunne godt. Kan du fortælle mig lidt om, hvad det var, du godt kunne? Du er jo bøsse. Jeg kunne godt stikke min fede krabater pølse op i hendes lange endetarm. Flere gange i træk. Er det fordi, du bedst kan lide endetarmen? Er det fordi, du er bøsse? Jeg tror nok, det er der, den stammer fra. Okay. Så har jeg hørt lidt om, at du er fra Indien. Ja. Er det sådan nogle indianere? Jeg er nu Ukraine. Hvorfor lige Ukraine? Det ved jeg sgu ikke. Ja. Ja, den er så fra Ukraine, og den er bøsse, og den hedder Biver. Bøssebiver, Ukraine, Bøssebiver. Og det er mig. Vil du fortælle os lidt om, hvordan det er at være bøsse? Det er ikke så svært. Det er det ikke. Seriøst? Ja. Jeg kan simpelthen ikke grine, når jeg har hår i halsen. Det er bare at tænde på mænd. Hårde mænd og stoffer. Jeps. Drugs. Ja. Wow. Giv mig lige den der. Slap af. Så har jeg hørt lidt om, at du er en fredelig junkie. En fredelig junkie, der bare sidder derhjemme og spiser dine pandekager og ryger, hvad du nu skal ryge. Ja. Ja. Er det hårdt for dig? Det forstår vi også godt, ikke også? Jeg vil sige det sådan lidt. Jeg tager ikke tingene så tungt og så hurtigt. Jeg gør ikke tingene så hurtigt, som så mange andre vil have. Hvorfor spiser du de der pandekager, der sokker på? Ja, det er der. Ikke Nutella. Nå jo, lidt. Nej, men mere flormelis. Det kan vi godt forstå. Det minder mig lidt om den gode sædkvalitet. Må jeg bede om askeværet? Du må da ikke ryge i studiet. Må jeg bede om askeværet? Nu sidder jeg her som fredelig bøsse og spørger pænt om askeværet, og så sidder jeg og sviner mig og til. så Nå, du har taget en god kammerat med i studiet. Hvem er det? Det er Dildo Johnny. Dildo Johnny. Kan der komme kondom? Kan der komme kondom? Kan der komme et kondom på den her? Ja. Hvordan? Specielt lavet. Kan der det? Der glimmer ikke, kan jeg se. Tænder du på glimmer? Det er noget lys op i mig, så jeg kan se det igennem maven. Glimmer og nøgne mænd, det er dig. Det var jeg. Og i din fritid, så er du bare fredelig junkie. Det er jeg. Hele tiden. På fulde knald. På fulde knald. Hvor er det værste sted, du har bollet med en? Jeg spørger bare. Det er ikke godt med en, vel? Det var nok, da der lå en anden en til stede. Hvor er det henne? Det udtaler jeg måske ikke om på offentlig tv. Nå.
Selvom alle ved det. Så du er til denne her. Og det er jeg. Og jeg gør det. Sidder du og lægger ind på vores publikum? Jeg spørger dig bare. Er det ham, den gamle mand, der sidder derovre? Er det ham? Prøv at høre her. Jeg er rigtig ked af, at det skulle gå ud over dig. Jeg tænder på dine bryster. Dine bryster med hår på. Sorry. Nu henter jeg min gode ven. Handy. Og han er så sød. Nu vil vi jo sige tak for i dag. Handy. Ej, det var fandme ikke skægt, det var ikke. Her snart, der kommer der en en ung dame ind. Og hun Tænder på junkie. hun tænder på junkier, har jeg lige fået at vide. Hele tiden. Men indtil da, så synes jeg, vi skal lave et nyt show. Goddag, Marianne. Sexet Susan. Okay, så sexet Susan. Er det dit eget hår? Det er det. Mm. Altså fisse på Paradise. Du er lidt gemt ind bag den der. Susan. Er du den Susan? Jeg tror, du er. Sexet Susan. Ej, det Ej, prøv lige. Okay. Ja. Hele tiden. Hele tiden. Sexet Susan. Sexet Susan. Sexet Susan. Sexet Susan. Susan. Jeg tror ikke, du tager en slapper. Sexet Susan. Og misser. Oh yeah, misser. Herlig. Oh yeah, misser. Skal jeg lave mit tiramisu show for jer? Sexet Susan. Prøv, det er silikone. Det tror jeg faktisk på. Sexet Susan! Tiramisu. Sexet Susan. Oh yeah. Oh my god, velkommen til Bøssebiver. Au. Ups. Nu er der lige strip herinde for publikum. Jeg kan ikke finde på noget at sige. Jeg kan spytte.